da jeg skulle til at vælge efterskole, så var jeg ude og kigge på mange forskellige efterskoler. Men grund til, at jeg valgte Frijsenborg Efterskole, det var, at jeg ikke sådan har én ting, som jeg går rigtig meget op i, men jeg interesserer mig for rigtig mange forskellige ting. Og på Frijsenborg, der har de både idræt, der er musik, der er drama, der er medie og der er billedkunst, som er et linjefag. Så det gjorde bare, at det passede meget godt til mig. En anden grund til, at jeg valgte Frijsenborg Efterskole, var, at de gør rigtig meget plads til forskellighed. Hvor at blandt andet der er hver fjerde person er hørehæmmet. Så det med, at der er plads til for meget forskellighed, det gør bare, at man også bedre kan være sig selv. Så det er grund til, at jeg har valgt Frijsenborg Efterskole. Super! Yeah!